godt komme lidt længere. Sådan. Sebastian. Simon. Lester. Daniel. Og hvor kommer I fra? Løjt. Fra Løjt? Løjt. Okay. Og I har været her hele dagen, eller hvad? Nej, kun et par timer, ikke? Jo. Ja. Hvad har I fanget dem på? Powerbait. På Powerbait. Super. Tak for det. Vi er i Mjøls Lystfiskeri ved Sø 1, som jo er en del af projektet Fang din fisk til middag.dk. Og i dag bliver der sat fisk ud igen i Sø 1. Klokken er lidt over 2 lørdag eftermiddag. Og vejret er perfekt fiskevejr, hvilket man også kan se på. Der er både en børnefamilie, der er afsted. 2 fædre med deres sønner, og som har fået fisk. Og der er også andre, der har fået fisk i dag. I dag ser det ud, som om man skal bruge prop og servere enten powerbait eller orm. Og igen er det powerbait med garlic, der er den absolut favorit avn her i søen.